Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA og velkommen til episode 12 af Rejsen. I dag så fortsætter vi altså, hvor vi slap. Vi skal videre med de her kampe her. Vi kan se, tabellen er således. Vi er altså rimelig godt foran de andre. Vi har endda en kamp i overskud i forhold til blandt andet Lille og Olympique Lyon. Så det ser faktisk rimelig godt ud. Det ser rimelig lovende ud faktisk, synes jeg helt bestemt. Inden vi helt går i gang med videoen, skal jeg faktisk lige sige, at jeg laver en giveaway lige nu i samarbejde stadig med Bilka, Sony og PlayStation, på grund af, at de har den her, de her FIFA-turneringer, de holder i løbet af efterårsferien, som mange af jer sikkert har hørt om, mange sikkert har købt billet til. Hvis I ikke har endnu, så er der stadig link til det nede i beskrivelsen. Det er i alle Bilka i landet, det vil sige, det er både på Sjælland, på Fyn, i Jylland, ligegyldigt hvor du er, så er der altså en Bilka tæt på dig, som du kan tage til, turneringen. Så jeg håber i hvert fald at møde en masse af derude. Jeg håber i hvert fald, at en masse af jer får købt billet. Og skal det faktisk lige siges, jeg laver en giveaway i samarbejde med dem, der afholder turneringen, som er Bilka, Sony, PlayStation. Og det er altså en giveaway på selve FIFA 18 spillet. Det er FIFA 18 Ronaldo Edition. Rimelig lækker præmie faktisk, som der bliver givet væk. Alt I skal gøre, det er sådan set bare smid et like på videoen, og så skriv en kommentar. Whatever, det er fuldstændig lykkeligt, hvad I skriver, jeg deltager, eller bare skriv ind, egentlig, I skal lige bare skrive en kommentar, så længe der er enten et navn på jeres Instagram, eller på jeres Twitter, nede i jeres kommentar, så vælger jeg en random person, der har kommenteret med sit Twitter-navn og Instagram, og så vinder de simpelthen et sprit nyt FIFA 18 Ronaldo Edition spil. Men nok snak, lad os hoppe direkte i gang med kampen. Godt set, sikke en aflevering, vi lægger den ind mod, hvem var det, jeg så ikke helt præcis, hvem var, men det var i hvert fald godt forsøgt. Cavani finder vi der, Cavani skud på mål, ikke dårligt forsøgt. Det er godt spillet. Hvor er vi heldige, vi ikke kommer bagud, det er ellers fantastisk gavn, det har været. Finder Dele Alli. Dele Alli, vi kan score med assist fra Dele Alli. Come on, de skal sparkes ind dem der. Vi finder Cavani, det er godt spillet det der, så skal det også være 1-0. Ja tak. Cavani, han er simpelthen bare for god. Og det der, det er faktisk sjovt, fordi det er sådan, det er Dele Alli, der har været sådan ligesom hentet ind for at skulle være vores samarbejdspartner, og det er bare sådan, jeg tror Cavani og jeg har lagt op til hinandens mål sådan i hvert fald 10 gange eller sådan noget efterhånden, det er helt vildt. Det hjælper så heller ikke, fordi de spiller Dele Alli på en CDM, så han er faktisk sådan bogstaveligt talt aldrig med at blive nogen angreb. Det er faktisk fucking irriterende, men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved det. Godt spillet, Lukas. Indlægget. Ligger faktisk. Okay. Ja, okay. Kom til os. Se os her, Cavani. Ligger den lige videre. Hvor er det lækkert. Hvor er det lækkert, det der. Dum et mål. Lille cheeky backheel. Og Draxler sætter bare den der ind, hvor den skal sidde. Det var min aflevering. Kan vi måske lige nå en sidste chance, inden der bliver flot af? Vi får bolden her. Finder Lukas, tror jeg det er. Læg den videre til os. Kan vi få målet? Ja tak, det kan vi da. 3-0 nu. Vi får altså lige, hvad kan man sige, prikken over i det der. Vi har lavet to fremragende assists indtil videre. Og vi får altså også lige målet. Rigtig godt spillet af Lukas. Faktisk fantastisk løb, han tager os. Vi kan lige se den igen. Der er rigtig fint. Holder godt på den. Ser os. Vi kommer. Smækker bare den der ind i nettet. Så bliver det også før dag bagefter. Sikke en kamp af os. 9,4 rating. 2 assists som sagt, og et enkelt mål lige til allersidst. Vanvittig kamp. Alex, the opposition today could not cope with you. Would you say it was the accuracy of your passing or the finishing of your teammates that was the difference today? Right, hvad kan vi sige her? Det er umuligt at score, hvis ingen skaber chancen. Begge dele. Det er fuldstændig lige meget, hvem der scorer og lægger op til målene, så længe vi vinder. Jeg synes, det er kedeligt bare at sige neutralt der. Jeg vil gerne være lidt hissy. Well, you can't put the ball in the back of the net without somebody setting up the chance for you.
So you are saying it was the accuracy of your passes? Well, of course, someone's still got getting the end of them, too. Thanks for taking the time to speak with me today. So this is the secret to our success. You training all day, every day. Gotta stay sharp, bruv. My close control needs to be out of this world if I'm gonna keep up with you. You're looking all right out there to me. Sometimes things just click. Too right. Just don't want it to stop clicking. Think you can do it faster than me? Oh. Du drømmer? Lad os finde ud af det. Sikkert ikke. Lad os bare... Jamen, lad os da... Lad os tage challengen. You know I can. Steaks? Dinner. Some Thai food. Whatever, man. You'll be buying. After you. Okay, let's go. Lad os se. Okay. Jeg er på, man. Let's fucking go. Okay, let's do this. Vi er hurtigere indtil videre. Bolden kommer til os. Vi sparker den ind. Okay, let's go. Lad os bare fortsætte her. Og vi skal igennem her. Det er ikke klar på. Kom, vi skal være hurtigere end Delle. Ja tak. Langt hurtigere. Jo, prøv lige at se det. Ja, ja, hvad vil du også, Delle? Come on. Åh, I fucked up. No. Og vi kan næsten nå den der. Lad den putte den over. Han sparker den over. Så vi vinder rent faktisk. Ja. Vi er over til venstre. Vi får A. Vi vinder altså. Vi ses, Stille. Okay, vi er videre til den næste kamp. Vi skal møde Angers her. Og jeg kan egentlig ikke lige, jeg kan ikke lige få hivet holdopstillingen op her, men jeg tror, vi sådan, er faktisk rimelig sikre på at... Og sådan, ikke nok med at sådan ende sæsonen, men vi er rimelig sikre på at sikre os det her trofæ her. Så i hvert fald, vi har en kamp mod Angers igen. Det er nok ikke lige frem i det bedste hold, så det er burde være tre sikre point her. Paris Saint-Germain. Finder Delle. Kan Delle finde os igen? Han har den der. Kommer ind i feltet. Oh, frispark. Ja, tak. Oh, okay. Vi får lov til at få frisparket. Mm-hmm. Lad os prøve. Jeg ved ikke, hvor god er vores frispark. Helt præcis. 79. Lad os bare prøve. Lad os bare prøve at fyre til den her. Lad os se, hvad der sker. Den går ind. Ja tak, og det tæller åbenbart som et assist fra Dele Alli. Er det fordi, det giver jo rigtig nogen mening, fordi det var os, der vandt frisparket. Ja, det var ham, der afleverede den til os, det var. Men okay, ved du hvad? Dum, den sidder altså godt, den bliver bare smadret ned i højre hjørne. Det var lige det, jeg håbede på, der ville ske. Vi får altså et frisparksmål. Get in! Åh, hvor det godt spillet. Burde vi lige prøve udefra? Bare lige for sjov. Ja, okay. Finder Delle. Kan Delle se os her? Det kan han i hvert fald. Er du med igen? Det er han der. Finder os her. Skal vi prøve? Skud ud fra. Den troede jeg gik ind, mand. Hold da kæft. Godt spillet, Cavani. Han ser os igen. Kommer udenom. Skal det være 2-0 her? Hvordan sparker vi den forbi? Nej. Og hvor er det lækkert spillet. Se os igen. Se os nu bare her. Ja tak. Dele Alli, han skal selvfølgelig have et mål. Jeg skulle nok bare sætte og sparket til den. Hvor er det godt spillet. Lækkert lavet det der. Cavani med bolden her. Kan de se os? Kan de finde os her? Cavani? Cavani finder os. Skal det være 2-0? Nej, hvor er det dårligt. Kan vi lige få en sidste chance? Måske? Så skal den der vindes. Ja, det blev den så ikke. Bliver flot af. Vi vinder. Altså, hvad er det så? Vi vinder 1-0 kun faktisk på det frisparksmål, jeg lavede, sådan, selvom vi havde sådan 5 milliarder chancer. Der var også den der ene, jeg havde, hvor jeg spillede det lærlige. Jeg skal jo bare sparke den, men jeg kunne ikke lade være med at holde den sammen. Sådan er det. I hvert fald, vi vinder stensikkert 1-0, kan man godt tillade sig at sige. Okay, vi er altså nået til den her cup-turnering, jeg snakkede om. Vi skal spille mod Bordeaux, og det er i semifinalen, simpelthen fandt jeg ud af. Det vil sige, at vi har den her ene semifinal. Jeg ved ikke, om det er over to kampe. Man plejer at spille i
Den franske pokalturnering, det finder vi selvfølgelig ud af. Ellers er det i hvert fald minimum en kamp her, og så selvfølgelig også finalen. Hvis vi selvfølgelig går videre, som jeg stærkt regner med, at vi gør. Så har vi lige 3 eller 4 kampe tilbage i ligaen også. Så det er sådan set, som det ser ud lige nu. In goes the corner, and they get it away. Vi løber vel egentlig bare på den her. Der er sådan set kun en vej. Jeg ved ikke, vi skal se Cavani, eller egentlig bare selv sparke den ind. Det gør vi. Og det er sådan, man kører kontra. Vi modtog bolden på kanten af vores felt, og så spænede vi bare helt vejen op. Det er ikke en spurling alligevel. Og det er sådan en rimelig lækker afslutning, faktisk. Det er faktisk godt, at Cavani han trækker 2 forsvarsspillere med sig. Og den der afslutning der, igen, den fejler altså ingenting. Åh, det er godt spillet. What a save af målmanden. Dum indredning. Hold nu kæft, mand. Den tager vi lige. Vi får fat på bolden der. Skal det være 2-0? Ja tak, det skal det. Rigtig fint mål, faktisk rigtig fint spillet. Igen, jeg vil bare så gerne have Dele på de der bolde der, men fair nok, det er stadig, det tager endda væk fra målet. Rigtig godt spillet, rigtig godt sparket ind også. Ja, vi ser dig Cavani. Ser du også? Dele Alli ser han i hvert fald. Og vi, ja, vi får hat-tricket. Det var ikke ligefrem det, der var meningen. Jeg prøvede så hårdt på. Når jeg er foran, så kan jeg godt prøve så hårdt på at få fat på, hvad hedder han så? På at få Dele Alli med på den. Jeg prøvede at få dem til at lægge den tilbage til mig der. Det var en rigtig dårlig aflevering faktisk. Men det der, det tænker jeg er rigtig godt lavet. Draxler med en lille cheek i hele sidst. Vi skulle hat-trick. Prøv at indlægge. Åh, hvor det ligger godt. Og 4-0. What a cross. Dum et indlæg, det der. Den lå jo perfekt. Den skrue, der var i, der bare sådan røg ind i målet. Fuldstændig vanvittigt. Den ser vi lige igen der. Hold da kæft. Faktisk en fantastisk afslutning. Og så også godt taget af keeperen. Det må man give ham. Men der er ikke nogen til at følge op på den, og Di Maria kan sådan ramme den med skulderen, lignede det ind i målet. Så bliver fløjtet af, der 4-0 vinder vi. Det her, det gik meget hurtigt fra sådan en stille og rolig kamp til en fuldstændig massakre. Vi var foran 1-0 ved halvlejen, og der var faktisk ikke nogen chancer overhovedet. Lige pludselig out of nowhere, så vi bare lige bum, bum, bum. 4-0. Alex, your goals were the difference today. Would the team still have been able to win without you on the pitch? Sikkert ikke. Det er svært at sige. Det er rigtigt, men det er fedt at spille sådan en afgørende rolle i stregen. Her kan jeg egentlig godt lige bare være neutral. Of course, goes without saying. We've got an incredibly talented group here, and I'm just one part of that. But it was great to have made my mark in a win. I was just asking because the team has struggled all season, but today it did not. The main thing is we got the result we were looking for. Now, we just have to build on it. Thank you, Alex. Yes, vi har altså endnu en kamp, der står for døren her mod Nantes igen. Til det der hold igen, hvor jeg har holdt imod deres navn. I'm sorry. Vi har mødt mere af den sæson faktisk. Hvor jeg ikke engang husker, hvordan det gik der, men så vidt jeg husker, så vandt vi. Det tror jeg faktisk, vi har vundet alle vores kamp næsten. Men så det siger ikke så meget. I hvert fald, lad os bare hoppe i gang med kampen. Godt set. Vi når selvfølgelig den bold der. Kommer udenom forsvarsspilleren. Vi kommer egentlig hele vejen ind i feltet. Lad os egentlig bare lige prøve at skyde på den her. Dumt forsøg. Vi har stadig bolden. Dele Alli. Kan han finde os? Det kan han i hvert fald. Åh, goddammit. Ser vi lige Dele Alli. Skal Dele Alli have sit første mål? Godt spillet. Dele Alli. Første mål. Dele, jeg lægger den 2 gange til dig. Den ene gang, så den ene gang, så afleverer han den væk på et friløb. Den anden gang, så sparker han lige på mål. Men ja, fedt nok. Nice. Fælder Dele Alli. Dele Alli ser os igen. Det er en chance for det sidste fra Dele Alli. Ja tak, og vi tager den. 4 ud af 6 nu. Vi skal have de der 6 mål efter et sidst fra Dele Alli, som jeg snakkede om i sidste episode, tror jeg det var. Vi får altså endnu et her. Det er faktisk utroligt godt spillet af Dele Alli. Endelig kommer han sådan med op og med i et angreb. Og så sker der altså sådan nogle ting der.
Vi mangler kun 2 mål nu fra ham af. Godt spillet, Neymar. Kan vi finde Cavani? Det kan vi i hvert fald. Rammer stolpen. Uheldigt. Kommer foran forsvarsspilleren. Det er faktisk rigtig godt lavet der. Dele Alli. Så skal der altså også være det sidst. Endelig. Endelig får Dele Alli sit første mål i PSG-trøjen. Og det er altså... Det er altså første gang, at vi lægger op til den også. Så han har haft nogle chancer her på det seneste, hvor han har spildt dem, kan vi godt sige. Her viser han altså langt om længe. Han godt kan sparke dem ind. Godt spillet. Se os her. Eller se Lucas i stedet for. Ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder på den der faktisk. Det er sådan, så bliver man måske lidt for selvisk. Det er den rigtige, han ser det i hvert fald i Lucas. Og utrolig godt sparket ind af Lucas også. Det er et meget dumt sted at miste den. Det er et rigtig dumt sted at prøve at dribe med bolden dernede. De får så, det er heldigvis ikke. Altså, det gør ikke så meget, men de får den ikke sparket ind. Så det er et utroligt dumt fejl. Finale. Nu skal det være 4-0 der. Cavani gør det til 4-0. Altså, der er jeg ikke engang selv involveret, og alligevel så spiller holdet bare som en drøm. Vanvittigt godt mål, fantastisk opspil som altid, og nu står den altså 4-0 til os. Og så bliver der med sådan også før dag, mens jeg sidder her og skriver noter ned, så bliver der før dag til fuld tid. Det er 4-0, vinder vi et enkelt mål også, og vi lagde også op til Dele Alis mål. Så igen endnu en godkendt præstation fra vores side af. Jeg sagde i starten, jeg kan ikke huske, om det var Nantes, dengang vi spillede mod dem, at vi smadrede dem der. Om ikke andet, så smadrede vi dem i hvert fald her. Hey, tjek det der. Dele Alli og Hunter på Team of the Week. Samme Team of the Week. Let's go. You too, bruv. I think we must both be in trouble. The two of you do not know how happy I am that you have forged such a bond, both on and off the pitch. With this guy, Dina? It's been a pleasure. Yeah, Alex has been very privileged to play alongside me. Our pleasure's been all yours, more like, bruv. You know, I must pity any defense that must deal with the two of you before the season is over. Keep up the good work. Killing it, bro. Stærkt, altså hvad andet kan jeg sige? Vi er jo mestrene. Vi kan se her, og det er faktisk lige før jeg kan sige, at vi bogstaveligt talt er mestrene. Det er bare tæt på, der er, så vidt jeg kan se, så er der 20 hold i ligaen. Det vil sige, at vi skal spille i alt 38 kampe. Det vil sige, at vi mangler sådan set 3 kampe, så vi er færdige med sæsonen. Og vi er altså så tæt på. Vi er 2 point foran Monaco, der har spillet en kamp mere end os oven i købet. Olympique Lyon har 75 point. 5 point er foran dem. Der har vi selvfølgelig spillet lige mange kampe ind. Og så er der faktisk ikke andre hold i ligaen, der kan nå os. Så det vil sige, at ved 2 sejre af de sidste 3 kampe, så er vi faktisk sikret at vinde ligaen. Vi kan også se i pokalturneringen, det er kun en enkelt kamp, man spiller. Monaco slog lille 1-0. Vi slog Bordeaux 4-0. Vi skal altså møde Monaco. En sand gyser i finalen. Og udover det, så jeg ved ikke, om det er derfor, man sådan ligesom kommer ind til den der samtale, der om det er sådan noget, man låser op for, når man når det her. Vi er altså noget af den her maksimale, hvad kalder man det så, med makkerskabsvurdering med Dele Alli. Vi har spillet 9 kampe hver. På de 9 kampe har jeg lavet 11 mål, eller Hunter har lavet 11 mål. Det er lidt enkelt. Ja, vi har endda lavet flere assist, Dele Alli. Vi har lavet 5, han har lavet 4. Og vi har lavet et enkelt assist til ham, han har lavet 4 assist til os. Vi mangler stadig at få 2 assist fra ham for at opfylde, hvad hedder det, den anden af de her mål hernede. For vi kan som sagt se, at den ene er opnået, vi mangler den der nedunder, og selvfølgelig den sidste, den klarer vi forhåbentlig også sådan af sig selv. I hvert fald, som jeg kan se lige nu, så ser det ud til, at vi har en kamp mod Kaja... Hvorfor skal det være så besværligt ud til de her navn? I'm sorry, det lyder sikkert af helvede til. Kan. Jeg ved ikke, hvordan man skal udtale det. Anyways, lad os hoppe i gang. Godt spillet. Finder Lucas, han finder os igen. Lad os egentlig bare lige prøve skuddet udefra. What a shot ellers.
from elsewhere, Alan McAnally. It's a goal for Dijon. Ser Neymar dernede. Masser af plads til ham, og han er lynhurtig. Hvis han ser os igen her, så har vi en kæmpe scoringsmulighed. Det vælger han så ikke at gøre. Han ser Dele Alli, som også har en kæmpe scoringsmulighed, men som ikke rigtig får nok ud af den. Det kan være den altså også, og det er det også. Det er det aldrig med sidste, jeg ikke kan give, om det var mening, men det var faktisk utrolig godt lavet. Han hætter lige tæt den en gang, og som sagt, jeg ved ikke, om det var sådan skudt mål, eller hvad det var, men Neymar hurtigt til at opsnappe den, og han sparker den altså ind til 1-0. Vi kan måske lige få langsom gengivelse her. Vi skal selvfølgelig så se på det, jeg kan godt se, det giver meget mening, det vil jeg meget ellers se. Vi kan se, indlægget kommer der, det lærer lige, jeg tror ikke det er mening, men det er godt lavet. Godt spillet, Cavani. Lad os egentlig bare lige prøve skud derfra. Okay. Der gik næsten ind der. Hold da kæft. Finder Cavani. Cavani har den stadigvæk faktisk godt lavet, Cavani. Kan han ramme os på indlægget? Det kan han i hvert fald. 2-0 til os. Let's go. Ed og mig med et godt indlæg af Cavani, faktisk generelt vanvittigt opspil. Cavani igen, han er bare så vanvittig at han med som angriber. Fint hit ind os. Okay, der bliver simpelthen fortsat en udskiftning her. Vi bliver så, ja, der er spillet 90 minutter plus. Vi bliver så udskiftet ud og gå ud fra, ja, vi har også været meget trætte af den her kamp faktisk. Man kan godt mærke på os, at vi sådan efterhånden har været, har brugt mere og mere tid på det her, altså hvad kan man sige, på banen. Så det er sådan set også klart, også fordi vi spiller ikke en vanvittig god kamp. Det plejer vi aldrig, eller det, jo, det plejer vi sådan set at gøre, men det er sådan egentlig kun fordi vi scorer mange mål. Men det har vi så ikke formået at gøre her. Så bliver selvfølgelig skiftet ud. Fair nok, det gør mig egentlig lige så meget. Vi misser sådan de sidste, bogstaveligt talt de sidste 2 minutter. Vi simulerer bare resten af kampen, og den bliver selvfølgelig nok bare 2-0, højst sandsynligt. Alright, jamen jeg tænker altså således, det bliver det for den her episode af Rejsen. Vi er utroligt tæt på, så vidt jeg kan se hernede på stillingen, så har vi 2 kampe. Tilbage i ligaen. Den næste er mod Nice, en rimelig spændende opgør, og så har vi altså Monaco i cupfinalen. Det vil sige 3 kampe tilbage. Hvis jeg ikke tager helt fejl, ikke hvad der er et eller andet, I don't know, men jeg går ud fra, at det er 3 kampe, vi mangler. Og så er vi sådan set færdige. Det burde vi vel egentlig være. Jeg ved, altså selvfølgelig kommer der nok nogle flere cuttings og så videre, men jeg tror ikke, der kommer sådan flere kampe eller noget i den stil. Det ved jeg i hvert fald ikke. Jeg aner det slet ikke endnu. Det finder vi selvfølgelig ud af i næste episode, som kommer ud i morgen. You know it. Anyways, hvis I nyder videoen, så kan I selvfølgelig gå ned og smide et like på den. Husk at deltage i giveawayen. Skriv ned i kommentaren, whatever, bare skriv et eller andet. Altså, det er sådan set ligegyldigt, hvad I skriver. Det vigtigste er sådan, at I kan også bare sagtens skrive en kommentar, jeg tænker, jeg skriver alligevel, som f.eks. sådan en god video, eller whatever, eller first, som mange af jer skriver. Haha, sjovt. Men i hvert fald, bare skriv en eller anden kommentar. Det vigtigste er sådan set bare, at I har jeres enten Twitter eller Instagram med i kommentaren, for så udtrækker jeg en fuldstændig tilfældig vinder, blandt en af jer, der vinder en, hvad hedder det, FIFA 18 Ronaldo Edition. Igen, tusind tak fordi, alle som er alle sammen, hvis I nød videoen, glem selvfølgelig ikke at smide et like på den, subscribe, se mere, og vi ses!